anerkendte instruktører og skuespillere instruerer og medvirker i danske reklamefilm, som i dag må betragtes som små kortfilm. Den bedste reklamefilm vinder en Zulu Award på lige fod med de andre kunstarter. Men der er stadig reklamefilm, som ikke er med i nomineringerne. Velkommen til dig, Thomas Willum Jensen. Tak for det. Din seneste reklamefilm for Lillebror Is, den er ikke nomineret. Hvorfor? Jamen, det er fordi de folk, som nominerer og som sidder i det der nomineringslorteudvalg, ikke har en skid forstand på kunst. Om du så lavede en rigtig, rigtig god reklamefilm, som virkelig gik op og sparkede folk hårdt i skridtet, så ville de ikke kunne forstå det. Og det er fordi, de ikke har nosserne til at forstå det, hvis du spørger mig. Okay. Ja. Lad os se Thomas Willum Jensen reklamefilm for Lillebror Is. Lillebror Is. Smagen af dejlig is. Cremet, let og med masser af protein. Lillebror Is. Den lille lækre ishapser. Thomas Willum Jensen. Din reklamefilm har fået kritik for at have stærke seksuelle undertoner. Det er jo fordi, det er en kommentar. Det er en kommentar til al den sex, der er i reklamefilmen nu om dagen. Ja. Og hvis folk ikke kan se det, så er de komplet idioter, hvis du spørger mig. Kritikken går også lidt på, at det er to piger, der har sex med en is. Thomas Willum Jensen, jeg er ikke enig, men man må sige, at de kærtegn... Så kan du rende mig i røv med den solepris, fordi prøv at høre, jeg er et helt andet sted. Og den solepris, den er i forvejen så pissegrim, at man ikke kan holde ud af den stående nogen steder. Prøv at høre, den pris, den ligner noget, Foreningen for Fodmalende Kunstnere har svejset med røven. Og ved du hvad, der følger ikke engang nogen pengepræmie. Nej, Thomas, vi vil gerne give dig en trøste award. Det er en tåre, som symboliserer vores anerkendelse af dit stykke kunstværk. Værsgo, Thomas. Rend mig i røven. Pissepris. Tillykke til Thomas Willum Jensen. Du er super. Yeah.